Hjælp, snæbelprojektet synker. Nogenlunde sådan kunne overskriften være på det, der foregår ved Nørresø, tæt ved Tønder, denne 12. juni 2013. Digerne rundt omkring Nørresøen ind mod byen er tilsyneladende sunket i forhold til, da de blev etableret for et par år siden. Så nu er man gået i gang med at forhøje digerne igen. Det ligner faktisk en byggeplads, som dengang, da man startede på projektet. Erik Petersen, Nørresøen, tæt ved Tønder.